Regulering af blodsukkeret. Når vi spiser mad, producerer kroppen insulin. Insulin er et vigtigt hormon, som produceres i menneskers krop. Det her det er figur 2, og den viser, hvordan insulin virker. Hernede i hjørnet, der kan vi se, at insulin sætter sig på nogle insulinreceptorer, og de sender så et signal til glukosetransportørerne, som så går ud til cellemembranen. Og i cellemembranen, der opfanger det noget glukose, og så går det ind i cellen igen. Og på den måde, der bliver glukosen fjernet fra blodet, som er herude, og kommer ind i cellen, som er herinde. Cellerne i kroppen optager glukosen, som kommer fra maden, og leverne og musklerne bruger så insulinen i blodet til at omdanne glukosen til glykogen, og det bliver opladet i leveren og musklerne. Og derfor falder glukoseniveauet i blodet. Her kan man se, at når man lige spiser, så kommer der en masse insulin i blodet, fordi at insulinen den skal få alt glukosen til at gå ind i cellerne, eller meget af glukosen til at gå ind i cellerne. Og så efter måltidet, når insulinen har virket, så falder niveauet af insulin, og dermed falder niveauet af glukose i blodet, også fordi det er blevet optaget i cellerne. Derefter så udskiller bugspytkirtlen noget glukagon, som gør, at glukosen og fedtsyrekoncentrationen stiger. Glukagon nedbryder glykogen til glukose i leveren og i musklerne, og glukosen sendes fra leveren til blodet, og derved stiger glukoseniveauet i blodet igen. Her kan man se insulinniveauet op ad her, og glukoseniveauet op ad her, og det her nede, og også på den her akse, det er så tiden. Og alle de her pile, det er lige efter et måltid. Og der kan man se, at både glukoseniveauet og insulinniveauet, de stiger lige efter måltidet, og så i takt med, at insulinen begynder at få glukosen til at gå ind i cellerne, så falder både glukose- og insulinniveauet. Fedtsyrekoncentrationen i blodet stiger ved, at i triglycerid, som er det her fedtceller, er der fedtsyre, det er dem her. Glukagon, som bugspytkirtlen udskiller, sætter enzymer i gang med at adskille fedtsyrene fra triglyceridet. Så enzymerne de kommer her og ligesom klipper de her over, sådan så fedtsyrene kommer for sig. Og fedtsyrene kommer så ud i blodet, og det medfører, at fedtsyrene i blodet stiger. Andre celler de kan så bruge fedtsyrene til at lave ATP, i stedet for kun at bruge glukose til at lave ATP. Det starter med, at man spiser noget mad, og så bliver maden fordøjet, og så stiger blodsukkerkoncentrationen i blodet. Det opdager bugspytkirtlen så, og så udskiller den insulin til blodet, og det øger så optagelsen af glukose i cellerne, og så bliver der opbygget glykogendepoter i leveren og musklerne. Efter 2-4 timer, så bliver blodsukkeret lavt igen, og så opdager bugspytkirtlen det, og den udskiller glukagon. Så bliver der lav optagelse af glukose i musklerne, fordi at man forbrænder fedt i stedet for, og nedbrydningen af leverens glukagon til glukose i blodet. Til sidst vil vi opsummere de ord, vi har lært. Vi har lært blodsukker, som er sukkerstoffer, der er i blodet, f.eks. glukose. Så har vi lært om insulin, som er et vigtigt hormon, som produceres i menneskekroppen. Og det hjælper til, at glukosen kan blive optaget i cellerne. Så har vi lært om et hormon, og det sender signaler til cellerne om, hvad de skal gøre via blodet. Og de bindes til receptorer på målcellerne og igangsætter en proces inde i cellen. Så er der glykogen. Det kommer ud af glukose, og det er opladet i musklerne og leveren som glykogen. Det bliver nedbrudt til glukose igen, når der er brug for det. Så er der glukagon. Det kommer fra bugspytkirtlen, og det nedbryder glykogen til glukose i leveren og muskler. Og så stiger koncentrationen af glukose i blodet. Og fedtsyre, det er cellerne bruger fedtsyrene til at lave ATP, i stedet for kun at bruge glukosen. Og så er der et triglycerid, og det er et fedtstof, og det er 3 glycerider, som er tre fedtsyrer, som er bundet sammen med et glycerol.